Tak. Jeg vil rigtig gerne byde velkommen til introduktion her til de tre principper. Og det vi skal prøve at snakke om i dag, det er, jamen, hvad er det egentlig for nogle tre principper? Hvad er det for nogle? Hvad kan de? Og hvilken indflydelse kan de have på vores både på vores liv og den måde vi oplever verden på? Det vil jeg sådan prøve at komme ind på. Vi har cirka en times tid sammen, og så lige til at starte med, så kommer jeg så lige med noget introduktion til det, og så åbner jeg op for spørgsmål, for kommentarer, for at høre hvad I har set i det. Hvis det er, I har nogle kommentarer undervejs, så nederst så er der et sådan chat-funktion, hvor I har mulighed for at skrive i chatten. Og jeg skal nok sidde og prøve at holde øje med den løbende, og så kigge, hvis der kommer nogle spørgsmål eller nogle kommentarer derovre, som jeg skal tage med ind. I har også mulighed for sådan lige at, nu kan jeg se jer alle sammen, men ellers har I også mulighed for at bruge den funktion, der hedder Raise Hand. Og det vil sige, så kan jeg se, at I gerne lige vil sige et eller andet. Skal vi se. Ja. Og så skal jeg nok lige spørge ind til jer. Så det var sådan lige, skal jeg se om, ja. Det var lige det praktiske i det. Ja. Ellers kort om mig, hvis jeg lige skal præsentere mig. Jamen, jeg hedder Lars Fogtmann. Jeg har privat, arbejdsmæssigt, jamen, der har jeg arbejdet med principperne i 4-5 år nu her. Jeg har et konsulentfirma, hvor at vi er ude og hjælpe både private og offentlige virksomheder med at skabe ro og skabe klarhed til, at de kan både træffe de beslutninger, der er rigtige for dem, men også prøve at få guidet dem i den retning, der som nu er rigtig for dem. Så der er sådan heldig, at jeg får lov til at komme ud og arbejde med dem. Derudover så arbejder jeg også med en del skoler rundt om i landet. Og det er både med medarbejderne, det er med eleverne, og det er med forældrene. For det her med, at eleverne og de voksne omkring eleverne har kendskab til de her mekanismer, der sker inde i os, det gør, at eleverne og børnene de får en væsentlig nemmere tilgang til det at være ung og være teenager i dag, for eksempel. At eleverne eller at forældrene ser dem anderledes, og medarbejderne på skolerne også kan se dem anderledes. Så det er sådan med til at danne nogle meget nærværende relationer. Udover det, så er jeg med i sådan et internationalt netværk, som jeg har været med til at starte op, der hedder WOW Project, og der arbejder vi for at fremme børns mentale sundhed. Og det er sådan, ja, worldwide, vi arbejder der. Så der kommer masser af inspiration derudfra. Hvis jeg lige sådan skal prøve at fortælle lidt om min egen vej ind i principperne, så var det for de her 4-5 år siden, hvor en af mine kollegaer, Mads Kvist, han kom hjem fra Italien, og han havde været nede hos en af dem, der er meget kendt inden for 3P-miljøet, der hedder Michael Neal. Og Mads havde set et eller andet dernede, som gjorde, at lige pludselig så var han anderledes. Og vi kunne ikke rigtig finde ud af, hvad det var, men det ville vi selvfølgelig høre mere om, og det var mere nysgerrig på. Og han introducerede så til principperne. Til at starte med, så synes jeg, at det var svært at forstå. Fordi jeg var vant til modeller, jeg var vant til værktøjer, jeg var vant til masser af teknikker, og det var det, jeg arbejdede med som konsulent. Og lige pludselig så var der noget, som var lidt svært at håndgribe. Der var ikke noget, man skulle gøre. Og det var egentlig noget, som allerede eksisterede inden i mig. Men jeg synes bare, det var lidt svært at få øje på. Så til at starte med, så var det svært for mig at egentlig at få hånd om, hvad er det for noget. Det var sådan lidt diffust. Så hvis der er nogen af jer, som har været nye til principperne, og synes, det er sådan lidt diffust, så vil jeg bare sige, at I ikke er alene om det. Det er I ikke.
Men det, jeg kunne se samtidig, det var, at der var et eller andet, der alligevel trak mig i den retning og sige, åh, jeg er mere nysgerrig på det, fordi jeg kunne mærke, at det her, det kunne noget andet. At det virkede mere simpelt og meget mere rigtigt for mig, end at køre nogle modeller af. Så der begyndte jeg at arbejde mere med det, være mere nysgerrig på det, læse mere om det, se flere videoklip om det, tage noget uddannelse inden for det. Og der, hvor jeg står i dag, at der vil jeg sige, jamen, mit liv er transformeret, min måde at opleve verden på, min måde at agere på i livet, er vendt helt rundt på hovedet. Så er der så meget mere ro, meget mere afslappet omkring det der nu sker omkring os, og at jeg har sådan en stor tillid til, at det hele det nok skal gå, fordi jeg ved, at der er styr på tingene. Ikke at jeg har styr på tingene, men det, der skal ske, det er der styr på. Så det var sådan noget af det, som rykkede i mig. Og det, jeg gerne vil i dag, jeg vil gerne prøve på bedste mulige måde at introducere til noget af det, jeg har set. Det, jeg samtidig skal bede om, det er at være opmærksom på, at mine ord er ikke vigtige. De ord, jeg benytter, er ikke vigtige. Det, jeg gerne vil prøve, det er, at jeg vil gerne prøve at skabe en følelse i jer. Og det er bedre at lytte efter den følelse, der kommer, og der forhåbentlig kan komme i jer, end lige at sige, ej, jeg er ikke enig i ordene, fordi vi kan bare bytte ordene ud. Det, der er vigtigt, det er følelsen i det. Så det er det, I skal prøve at gå med. Jeg prøver at forklare det så godt, som jeg kan selvfølgelig, den måde, som jeg har oplevet det på. Så, ja. Så det var så lige ganske kort om rammen og omkring mig. De tre principper, det er en skotte, der hedder Sidney Banks, der for cirka 40 år siden opdagede de grundlæggende universelle principper inden for psykologien. Man kan sige, at psykologi har fungeret i mange år, formentlig flere hundrede år. Men der har altid været nogle undtagelser, og det har været bygget på nogle forskellige teorier, som har virket en stor del af tiden, men alligevel har det ikke helt virket. Det der er kendetegnet ved principperne her, det er, at det gælder for alle mennesker altid. Har altid gjort og vil altid gøre uden undtagelser. Det er en 100% løsning. Ja. Det så Sidney Banks for de her 40 år siden, og siden da så har han jo, mens han levede, udbredt dem, og man kan sige, i USA er det rigtig meget udbredt, i England er det meget udbredt, og vi er ved at komme godt efter det her i Norden. Det som de går ud på, principperne, det er, at vi har de tre principper, der er på dansk, livskraft, tanker og bevidsthed. Og livskraften, mind, som vi kalder det på engelsk, det er sådan hele den her universelle energi, Som vi er en del af, og som vi er omgivet, og som vi er skabt af. Det er den intelligens, som er med til at skabe os. En intelligens, der er så meget større end vores fatteevne. En intelligens og den her formløse energi, som er overalt, og hele tiden udfordrer sig på smukkeste vis. Man kan sige for os mennesker, jamen, hvad er det, der sker, når en celle og et æg, de mødes?
Jamen, så lige pludselig, så bliver det til 2 celler, det bliver til 4 celler, det bliver til 8 celler, og lige pludselig er der nogle af dem, der vil være en arm, og nogle vil være en ben og et hoved, og sådan vokser vi. Hele det system, det er den her energi, der er med til at skabe det. Det er ikke noget, vi mennesker, vi kan konstruere på nogen måde. Det er større end os. Det samme i forhold til, når vi kigger ud af vinduet, jamen så er det den her energi, der også er i træerne, i blomsterne, i alt det liv, der er derude. Det er det, der gør, at blomsterne, jamen de vender mod solen. Det er det, der gør, at træerne, de på en eller anden måde, når de vokser i skoven, så finder de ud af i fællesskab og deles om den plads, der nu måtte være. Og der er sådan en intelligens i det, som bare er større end os. Og det er også den her intelligens og den energi, der forbinder os alle sammen. Så det er den samme energi, der er i mig, som der er i jer. Og den er lavet af det samme. Så selve energien, den er formløs. Men når vi mennesker, vi er i energien, så tager vi form. Så tager den form. Og når vi ikke er her længere, så bliver den formløs igen. Så de tre principper er formløse, men når vi er her, så tager vi form. Man kan sige, det er jo sådan lidt den spirituelle del af det. Og for mig er det den del af principperne, som jeg har sværest ved at forstå. Fordi den godt kan være sådan lidt... Ja, lidt spirituel, og den er svær at håndgribe. Men jeg ved, den er der. Og jeg ved, at den her intelligens og den her livskraft, den altid kan hjælpe mig, og den kan hjælpe os alle sammen. Den er også med som lidt vores intuition. Så når vi står i noget, så ved vi typisk godt, hvad der er. Hvad det rigtige er, vi skal gøre. Ikke altid, vi lytter til det. Jeg vil gætte på, at I ligesom mig har stået i nogle situationer, og vi egentlig godt vidste, hvad vi skulle gøre, og så alligevel så er vi gået hen mod det rationelle og tænkt, nej, jeg gør det her i stedet for. Og så bagefter, når det går galt, så tænker man, jeg vidste det jo godt. Jeg vidste det jo godt. Og der har vores intuition, den har egentlig været med os. Og det er en del af den her livskraft. Det er vores intuition. Så den er altid med os, og den kan altid hjælpe os med at guide os, og den dukker op, når vi har brug for det. Når vi bare husker at lytte til det. Ja, det var sådan lidt omkring det her med mind og den livskraft, der er. Det her med, at når vi som mennesker, vi tager form, når vi er her, så sker der også det, at vi har jo vi har evnen til at tænke. Og et af de andre principper, det er tankens kraft. Det vil sige, at tænke. At vi tænker. Alt vi tænker er igen det her formløse. Lige så snart, at vi tænker på noget bestemt, så er det, at vi tager vores tanker og putter dem i form igen. Og så konstruerer vi noget. Så konstruerer vi et billede. Vi konstruerer en virkelighed, der bliver skabt igennem vores tanker. Og det er sådan, at vi kan ikke have en oplevelse, uden at vi har en tanke. Der er ikke noget, vi kan se og registrere, uden at det har været inde og vende, og at det er det, vi har tænkt. Vi kan godt kigge på noget, uden at registrere, hvad det egentlig er. Og så er det bare fordi, jamen, jeg ikke har fået tanken, men i det øjeblik, at jeg sidder og kigger på, på,
på jer eller på computerens gudsel, så er det jo, jeg kan se den. Men hvis ikke jeg har fået tanken, så registrerer jeg det heller ikke. Så det er også det, der gør, at vi kan, at begge, eller vi kan være to mennesker i samme lokale, kigge hen mod det samme, men det er to forskellige ting, vi oplever. Det er ikke den samme oplevelse, selvom det er det samme, vi kigger på. Og det, der er til forskel, det er, at vi tænker noget forskelligt om det. Så alle vores oplevelser, de kommer via vores tanker. Hvis ikke vi tænker det, så har vi ikke en oplevelse. Så har vi ikke en oplevelse af det. Det der er eller jeg vil lige sige noget mere. Jeg vil lige sige noget mere omkring tankerne. For det her med, at det er vores kreative princip, det er, at vi kan lave en masse forestillinger om virkeligheden, om hvad det er, at vi ser. Og det, som vi nogle gange kommer til at gøre, sådan helt, helt uskyldigt, det er, at vi kommer til at tolke på det, vi ser. At vi kommer til at tolke en masse på de oplevelser, så når vi er sammen med vores bedre halvdel, vores børn, vores kollegaer, vores kunder, så noget af det vi kigger på hos dem, det er, at der tolker vi, at vi ved godt, eller vi tror, at de gør det her, fordi. Og det er altså hele den her konstruktion, som vi laver af tanker, der lige pludselig gør, at vi ser ting, som måske ikke var der. Men op i vores hoved, så er det den oplevelse, vi har fået. At det ser virkelig ud for os. Så vores tanker er med til at kreere et billede. Og en illusion. Og en illusion på den måde, at der ikke er noget af det, som vi ser, eller vi egentlig oplever, som er virkeligt. Og det ved jeg, det lyder, for nogen kan det godt lyde lidt sådan lidt mærkeligt, fordi altså det der, jeg lige har set, det er da virkeligt, det er jo rigtigt. Men vi kan have samme oplevelse af det. Vi kan sidde og kigge på, hvis I kender det her med, at der kan være en mail. Man har fået en mail eller en besked fra en kollega eller fra sin chef, og så læser vi den her på en måde. Så nogle gange så har man lyst til, nu skal jeg nok fortælle, og så har man lyst til at skrive tilbage. Men så ved man godt, at lige inden man sender den afsted, så skal man måske lige lade den ligge lidt. Så en time efter eller næste dag kigger man på samme mail, og så er det en anden oplevelse, man har af den her mail. Men mailen er jo den samme. Men oplevelsen er forskellig. Så det vil sige, at jeg kan egentlig kigge på det samme, men jeg har to forskellige oplevelser af det. Og det, så kan man sidde og kigge lidt på, jamen hvad for en af gangene var egentlig den rigtige? Hvad for en af gangene var den rigtige? Jamen det er der måske ikke rigtig. Nogen siger, jamen det var begge dele, men kan begge være rigtige? Eller som jeg ser, der er egentlig ikke nogen af dem, der er rigtige. Vi har bare været, altså, det er bare to forskellige oplevelser, to forskellige illusioner, som er skabt af vores, tanker. Vores tredje princip, som er bevidsthed. Det her med, at vi har en bevidsthed, det her med, at vi kan være bevidste, gør, at vi kan, at vi kan opleve vores tanker. For uden bevidsthed, så kunne vi ikke have nogle oplevelser. Og så vil vi ikke kunne opleve alt det, der sker omkring os. Og vores bevidsthed har ikke kun noget at gøre med, at vi kan se. Vores bevidsthed er alle sanserne, som bliver brugt. Det er både det, vi hører, det, vi dufter, det, vi ser, det, vi mærker, det, vi føler. Så det er sådan alle sanser, som er med til at skabe vores
eller gøre vores oplevelser, eller at vi kan være bevidste om vores oplevelser. Men, og det er også vores bevidsthed, der ligesom er kvaliteten og nuancerne af det, vi ser. Nogle gange så når jeg er ude med kunder, eller på skoler, så når vi nogle gange taler bevidsthed, så taler vi også sådan en sådan mental elevator, hvor at når vi har sådan høj bevidsthed, jamen så er det deroppe, at vi godt kender den her situation, når vi er sådan grounded, når vi har ro, når vi formår at være til stede, når vi formår og at der bare sådan er ubetinget kærlighed, at der er tillid til hinanden, at det her med at vi rummer hinanden, og vi ser meget sådan nuanceret på verden. Sådan om også det her, det er ikke ordene der er vigtige, men det er den her følelse, I sådan lige skal prøve. Det der med, at vi bare er bare til stede, lige nu og her. Bare til stede og nærværende. Nogle gange, hvis vi sådan lige prøver at bare sådan metaforens skyld, at prøve at køre ned i kælderen. Det er der, hvor der ikke sådan er særlig rart at være. Dernede, når vi sådan er nede i vores mentale kælder, så den følelse, der sådan opstår derinde, det er sådan afmagt. Det kan være frustration. Vi bliver så meget sort-hvide. Det er enten eller, det er altid, det er aldrig. Det er hernede, hvor at vi oplever en masse larm. Og det kan være larm ude omkring os, eller det kan være larm inde i os. Og noget af det, der sker, når vi sådan er nede, det er, at vi kan blive dømmende. Vi kan blive dømmende over for os selv, eller vi kan komme til at sige, at det er alle andres skyld, det er hele samfundets skyld. Og vi bliver personlige. Og det, der sker dernede, det er sådan, at vi har sådan mistillid. Og hernede, der tolker vi. Vi tolker virkelig meget, og det vi tolker, det oplever vi som sandhed. Og der var lige et ord mere, jeg ville putte på hernede. Jo, og hernede, der kan vi virkelig mærke vores følelser. Så igen, det er ikke ordene, men det er det her med, om I sådan selv kan mærke det her med elevatoren, at nogle dage, der er vi bare virkelig til stede, der er vi ovenpå, vi er fyldt op af glæde og ro, og andre dage, der kan det virkelig være hårdt, det kan være stressende, uretfærdigt, frustrationerne kører. Alt det her. Det der sker, det er, at når vi, hvis vi kigger på en kollega, en af vores søde, dejlige kollegaer, som gør et eller andet. Når jeg kigger på kollegaen, når jeg er oppe, så har jeg en oplevelse af kollegaen. Når jeg kigger på kollegaen, når jeg er nede, så har jeg en anden oplevelse af kollegaen. Kollegaen er stadigvæk den samme. Men det er min grad af bevidsthed, der afgør, der giver kvaliteten af den oplevelse, jeg har. Så vores bevidsthed giver kvaliteten og nuancerne af vores tanker. Fordi når jeg kigger på min kollega, så kigger jeg det igennem mine tanker. Så de tanker, jeg har på det pågældende tidspunkt, det er den måde, jeg oplever min kollega på. Så det er altså ikke noget med mine kollegaer at gøre. Det handler noget om min oplevelse af det, jeg kigger på. Og den er skabt her igennem mine tanker og min bevidsthed. Og den livskraft, jeg nu har i mig. Det var sådan lige en kort introduktion til den her livskraft, til vores tanker og vores bevidsthed. Og jeg kan lige sige, at det her med vores tanker, at vores tanker skaber vores følelser. Vores tanker skaber altid vores følelser. Og det, der gør, at tingene nogle gange ser meget, meget, meget virkelige ud, det er jo, at vores følelser er ligesom sådan en special effekt.
system. På samme måde som hvis vi går i biografen og ser en film, så kan vi sidde i biografen, vi sidder trygt og godt, og så afhængig af hvad det er for en film vi ser, så kan vi blive følelsesmæssigt berørt af den. Det kan være en eller anden Titanic. Jamen så sidder man der og bliver helt rørt eller og trist, eller det kan være en eller anden uhyggelig film, og så sidder man og kigger på et fladt lærred og er helt vildt bange. Og man sidder der med sin kæreste i hånden og cola og popcorn, og ellers har det godt, og så er man bange. Det, der sker, det er jo, at på filmen, der er en mulig special effekt. Der er lys, der er lyd, der er regn, og det er trist osv. Men vores special effektsystem, det er følelserne. Så det her med, at når vi bliver presset, jo mere vi bliver presset, jo mere vores tanker, de kommer til at fylde i os, jo mere kan vi mærke vores følelser. Og jo mere vi mærker følelserne, jo mere tror vi på, at vores oplevelse, den er rigtig, at det er sandhed. Men det er det ikke. Det er en illusion, og det er bare en fandens god illusion. Det er det. Og når vi kan se det, at det er en illusion, når vi kan se, at vi ikke behøves at stole på vores tanker, så bliver tingene væsentligt nemmere at manøvrere rundt i. For det, så går det fra at være klippefaste fakta, at det er sådan, til at sige, Gud, det kan også opleves anderledes. Skal vi vide, hvordan det er? Så vi bliver mere, væsentligt mere nysgerrige, når det er, at vi kan se, hvordan systemet det fungerer. Og det gør det også lettere, så uanset hvad vi nu end står i, så kan vi bare mærke, og vi skal være glade for alle tanker, der kommer. Vi skal jo glade for alle tanker. Men så kan vi mærke, Gud, nu kommer de her tanker. Ja. Og så kan vi hilse dem velkommen, og vi ved, at de tager afsted igen. En tanke varer kun lige så lang tid, det tager at tænke den. Og så kommer der en ny tanke. Og en ny. Og en ny. Og en ny. Og en ny. Så er det hele tiden en frisk tanke, der kommer. Hvad, er der nogen, der sådan har lyst til at kommentere noget, om spørge om noget, om dele noget, så omgiv jer gerne. Jamen så kan jeg fortælle om en af de gange, hvor at det har, hvor at jeg har kunnet se det her med, at vi altid er intakte, det her med, at vi kan egentlig ikke gå i stykker. Og at de ting, vi gør, giver mening for os. Jeg vil lige prøve at starte med en lille historie om vores datter, Leonora. Hun, en dag jeg kom hjem fra arbejde, det har været en rigtig god dag. Min elevator, den var sådan helt op, jeg havde masser af overskud og rummet. Og så kommer jeg hjem, og så var det min kone, hun lige vasket alt hendes tøj og lagt det på plads i hendes kommode. 5 minutter senere, der kommer jeg ind på værelset. Og så har Leonora tømt alle skuffer i kommoden. Alt tøjet, det ligger i en stor bunke midt ude på gulvet. Heldigvis er det en god dag. Så jeg spørger Leonora, hvordan kan det være, at alt tøjet det ligger i en bunke? Jamen, det var fordi, hun vil lære hendes lillebror at hoppe ned for en stol. Så skal han jo lande blødt, far. Hendes lillebror var 1,5 år på det tidspunkt, så det kunne jeg jo bare sige, jamen, det var godt, min skat, det var godt. Næste gang, så må du godt lige prøve at komme og sige det, så kan vi finde en anden løsning. Men det, som jeg synes, der var i denne situation, det var, at,
at for Leonora gav det her jo mening. Hun havde nogle tanker, det gav nogle følelser, og det gav nogle handlinger. Og hendes tanker der, det var, at jamen, hun ville lære hendes lillebror noget, og han måtte ikke slå sig. Så den kærlighed og den omsorg, der var i hende, det, så ville hun gerne beskytte ham. Og det giver vildt god mening, når jeg er nysgerrig på det. Men hvordan har situationen set ud, tror jeg, hvis jeg har haft en dårlig dag på arbejde? Hvad har så spillet sig ud? Jeg tænker, højst sandsynligt, så har jeg ikke været nysgerrig på hende. Hendes intention med det, den har jeg slet ikke hørt. Og jeg tror desværre måske, at jeg nok har givet hende en skideball. At det var måske det, jeg var kommet til at gøre. Og det er det, der... Fordi hvis jeg har haft en dårlig dag, så har jeg tolket. Hun er ude på eller kunne min tolkning være, hun er ude på ballade, hun har fået det at vide før, det er simpelthen ikke i orden. Det skal hun have at vide lige nu. Og så havde hun ellers så havde reageret på det. Er det været synd for hende? Ja, det havde det. Det havde det. Fordi hun har gjort noget, der gav god mening for hende. Og det, der er omkring os, og det her, som den måde, hvor principperne er på, den måde, vi fungerer på, det er, at alt, hvad vi gør, det giver mening for os i det øjeblik, vi gør det. Hvis ikke det havde givet mening for os, så havde vi ikke gjort det. Det er ikke sagt, at alt er okay. Det er ikke sådan forstået, men selv den værste handling har givet mening lige i det øjeblik. Det bare fortæller noget om, det er, hvor mange ressourcer vi egentlig har til rådighed lige i den handling. Hvis jeg havde givet Leonora en skideballe, så havde det givet mening for mig lige der. Det kan godt være, at jeg bagefter ville have været frygtelig ked af, at jeg havde gjort det. Og særligt endnu mere, hvis hun fortalte mig, hvorfor, at hun havde gjort, som hun havde gjort. Men lige der, det var bare de ressourcer, jeg havde til rådighed. Hvis jeg havde kunne gøre noget andet, så havde jeg gjort det. Men det, der sker nogle gange, det er jo, at vi kommer ind, og vi tolker på vores handlinger. Vi tolker på de handlinger, vi ser. Og ud fra det, der kan vi dømme hinanden. Men hvad nu hvis, at vi ved, når vi ved, hvordan systemet fungerer, når vi ved, at vores tanker skaber vores følelser, og deraf kommer handlingerne. Så hvad nu hvis vi ikke behøves at tolke på handlingerne? Hvad nu hvis vi egentlig bare kan kigge, kan vide, hvad det handler om? Kan vide, hvad det handler om? At vi egentlig bare bliver mere nysgerrige? Og her er det egentlig ikke vigtigt, at vi kender indholdet af tankerne hos hinanden. Men bare det her med, at vi ved, at vi tænker, at det er tanken, der har skabt det. Indholdet er lige meget. Indholdet er lige meget. Så vi behøver ikke at gå i dybden med indholdet. Men bare vide, at vi tænker, at det er det, der forårsager følelserne, som forårsager den her frustration, eller hvad det nu måtte være, så gjorde, at vi reagerede. Så det her med, at vi kan, når vi ved det, så kan vi bedre rumme og acceptere, okay. Men bare det der med, at vi kan komme til at møde hinanden mere med kærlighed, med omsorg, hvis det er det, der er brug for, frem for at tolke på handlingen og gå lige i klient og sige, det er der fandme ikke i orden. Det skulle det ikke have gjort. Det er noget af det, vi kan gøre. For det, at vi tænker, er uskyldigt. Vi gør det jo alle sammen på daglig basis, og heldigvis for det, kan vi tænke. Men nogle gange, så spænder det også bare ben for os. Og det her med, at følelserne kommer med ind, forstærker det bare. Vildt meget. Og når vi selv ryger i den, og får gjort noget, som vi egentlig ikke er glade for, eller ja, så husk at tilgive jer selv. Fordi lige der gjorde I det bedste, I kunne. I gjorde det absolut bedste, I overhovedet kunne gøre. Og det er det, vi alle sammen gør. Vores tanker, de kommer, og de går. Og nogle gange, så ser de bare meget, meget virkelig ud, så er illusionen meget
meget, meget virkelig. Ja. Men det er en illusion. Det er en illusion. Så jo mere vi prøver at være bevidst om, hvad det er, der sker, hvad det er, der lige pludselig udspiller sig, jo mere vi kan prøve at gå på opdagelse i Gud, nu kan jeg da mærke, at der er noget, der kører i mig. Jo bedre bliver vi også til lige at nå at fange det. Gud, hvad sker der egentlig med mig? Så det ikke behøver så at stikke helt af med os. Ja. Så det er noget af det, som vi bruger det til. Er der så nogle kommentarer, nogle spørgsmål eller noget omkring den del? Som det har givet anledning til? I givet fald så afmyndiggør jeg selv. Så vil jeg prøve at tale lidt om det her med, som nu kan se, der er et par stykker af jer, som har Mette Louises bog. Og det her med, at vi kan ikke gå i stykker. Der var en dag, jeg var på et andet kald, og der snakkede vi noget om det her med, at tankerne, jamen, at de egentlig bliver skabt, at der hele tiden kommer en ny tanke. Men noget af det, som vi også kan, at det også kan dukke op, det er jo, jamen, hvad med vores fortid? Er der noget, hvis man nu har haft noget med i bagagen, det kan være noget kultur, det kan være noget i ens barndom, det kan være nogle forskellige traumer, som man nu har oplevet. Og der er nogle steder, hvor at de her traumer, dem dyrker vi, og dem holder vi fast i. Og at det er jo derfor, at XXXXX. Men noget af det, som Mette Louise, hun talte om på et tidspunkt, det var det her med, at som hun skriver i hendes bog, med nogle af dem, hun arbejder med, at den her traumehylde, den findes egentlig ikke. Og det kunne jeg, altså det kunne jeg jo godt se rent intellektuelt, at ja, og det eneste, der holder fast i vores tanker, det er, eller det eneste, der holder fast i vores oplevelser, det er tanken. Det kunne jeg godt se sådan rationelt. Men så stod det mig lige pludselig en dag, at Gud ja, at det her med, at det eneste, jeg egentlig har, det er den tanke, jeg har lige nu. Lige nu kunne jeg få en tanke om noget, der var sket engang. Men tanken er jo helt frisk lige nu. Og den tanke, jeg havde i går, eller i forgårs, den eksisterer ikke længere. Den er der ikke mere. Den oplevelse er væk. Og mine oplevelser bliver hele tiden nygenereret. Sekund for sekund for sekund for sekund, så er det hele tiden en ny oplevelse. Jeg ved ikke, om det giver mening, men da jeg så det, der kunne jeg godt se, Gud, jamen, så findes de her traumehylder rent faktisk ikke, fordi det eneste, der holder fast i det, det er den tanke, jeg har lige nu. Det eksisterer ikke længere. Ikke det samme som, der ikke er noget, der er sket. Nej. Men det eneste, der holder fast i det, det er, at når jeg får oplevelsen, når jeg får tanken om det igen, så er det en tanke, jeg har lige nu, og det er ikke den tanke, jeg havde dengang. For den tanke, jeg havde dengang, er der ikke længere. Den oplevelse, jeg havde der dengang, er der ikke længere. Der er kun den oplevelse, jeg har lige nu. Lige nu og her. Den eneste oplevelse, jeg har nu. Jeg ved ikke, om det giver mening. For jer, men for mig, den dag, der kom det sådan lige, Gud ja, der gik det fra bare at være intellektuelt, have forstået det til, Gud, det røg ned som en følelse, og som en indsigt.
Men ja, det kan se virkelig ud. Ja, Kim. Så er jeg på. Ja, så er du på. Jeg har lidt andre ord på det også. Mm. Nemlig, at de her traumer, det er de gamle tanker. Men det er en tanke, som du siger, vi har nu, som har en eller anden forbindelse til da det nu opstod det der. Men det bliver ved med at køre i os hele tiden, og bliver ved med at holde os på et lidt lavere niveau i elevatoren, end det var nødvendigt. Så det er en eller anden måde, jeg prøver at fortælle det på, når jeg skal sige noget omkring traumer. Det er, at vi har massevis af tanker, som er her nu, men nogle af dem har ligesom en afsmitning fra noget, der er sket på et tidligere tidspunkt. Så på den måde holder os fast i noget, der ikke er så behageligt. Ja, men og det kan man sige, det man kan sige omkring det, det er jo at det her med at vi genbesøger dem. Vi kan genbesøge tankerne, fordi det er jo ikke sådan at hvis vi tænker på en skidt oplevelse, vi nu har haft igennem, eller på et eller andet tidspunkt i livet. På et eller andet tidspunkt, så er det, tænker vi mindre og mindre og mindre over det. Altså så fylder det mindre og mindre i vores hverdag, uden at vi egentlig behøves at gøre noget. Uden at vi behøves at gøre noget, så er det det. Så kan vi godt genbesøge den, og så kommer den op, og så fylder den måske meget lige der. Og så kommer der nogle nye tanker bagefter. Så er der et nyt fokus, nogle nye tanker, og så er den væk. Så kan vi indbesøge det, og så videre. Så det her med, noget af det, der ligger i kendskabet til principperne, det er så dejligt befriende, at der ikke er noget, vi skal gøre. Fordi tingene går over af sig selv. Der er ikke noget, vi skal gøre, det går over af sig selv. For et år siden, der fik jeg konstateret kræft. Og det jeg kunne se den dag, da jeg var nede ved lægen, at han fortalte det, så kom jeg ud i bilen, og jeg sad der, og så tænkte jeg, puha, det var en barsk besked lige at få. 44 år. Far til 5 børn, og så har jeg fået kræft. Vi har ikke en særlig god historik i familien omkring kræft. Min mor fik konstateret det. Hun døde 11 dage senere. Min mor og morfar døde af det. Min moster er død af det. Min onkel er terminal. Min kusine har vi lige begravet omkring med kræft. Så der har ikke været nogen gode tilfælde af det. Så jeg sad der i bilen og var ked af det. Altså jeg tænkte på, jamen Gud, jamen hvad med min kone, jamen kan hun klare alle 5 børn alene? Kan de klare sig uden mig børnene, og skal de nu vokse op uden en far, og hvad betyder det for dem? Og jeg skulle have fulgt vores datter op af kirkegulvet og så videre. Og jeg forestillede mig også, at alle 5 børn, de stod rundt om kisten og hulkede. Og jeg var vildt ked af det. Kommer hjem og taler med min kone om det, og så senere samme dag, så skal vi til gymnastik med vores yngste søn der, som vi peger om torsdagen. Og der sidder vi op i gymnastiksalen ved siden af nogenlunde de samme forældre. Så der er ikke noget, der er ændret, og alligevel så var det hele forandret, synes vi. Men det, der var forandret, det var min oplevelse af det. Fordi kræften havde jo åbenbart, den havde været der i et stykke tid, jeg var ikke klar over det. Men det blev jeg lige pludselig bevidst om, og så ændrede tingene sig. Det, der skete næste dag, der var vi til lægen, og så på vej hjem nede fra lægen, der går det lige pludselig op for mig. Gud, det her er også bare tanker. Det her er også bare en illusion. Ikke, at jeg havde kræft, fordi det havde jeg, og det var noget fysiologisk i mig.
Men alle de her forestillinger, jeg havde om fremtiden, om hvordan det så ud, lige pludselig kunne jeg jo se, jamen Gud, jamen, lige nu er jeg ked af noget, som ikke er sket, som ligger ude i fremtiden, og jeg kender ikke fremtiden. Jeg ved ikke, hvad den bringer. Jeg ved, der er en fremtid, og forhåbentlig vil min fremtid være lang, men jeg kendte den ikke. Og alligevel så det så virkeligt ud for mig. Men det, der skete der, det var, at jeg kunne se, Gud, det er mine tanker. Det var altså ikke kraften, jeg var bange for. Det var mine tanker om kraften, jeg var bange for. Og i det øjeblik, der så jeg, Gud, jeg er egentlig helt okay. Jeg er egentlig stadig helt okay. Så jeg gik tilbage og var glad og var lykkelig og var nærværende. Og hvad jeg nu ellers var? Bare med kraft. Der var rigtig mange af vores venner i vores omgangskreds, som sendte mig masser af kærlighed. Masser af gode tanker og det her med, at du skal bare tænke positivt. Bare være stærk. Det kom, alt sammen kom et godt sted fra, og den bedste mening. Men det her med at tænke positivt, jamen, jeg kunne ikke finde noget positivt at sige om det. Og hvis jeg skulle tænke positivt, så skulle jeg til at konstruere noget. Hvor at det ville være svært, jeg skulle prøve at manipulere lidt med tankerne. Og der indsigten i principperne var bare væsentligt nemmere, fordi jeg vidste, at jeg behøves ikke at gøre noget, for jeg er hele tiden okay. Jeg er hele tiden okay. Jeg kan ikke gå i stykker, fordi alle mulige forskellige tanker, de kan komme op, og jeg kan byde dem velkommen, og jeg ved, at uden jeg gør noget, så kører de videre, som skyerne for himlen, eller for skyerne for solen. Jeg ved, at solen er i mig. Det er en del af den her livskraft, der er. Den er der altid. Nogle gange, så kommer der bare nogle skyer op, der gør, at jeg ikke kan se solen. Men jeg ved, at bag skyerne, der er solen. Bag tankerne er der ro. Og der at jeg er altid okay. Så tanker, de kommer, og de går. Og det gør de for os alle sammen. Det er en del af livet. Der er ikke nogen tanker, der er konstante og varer ved. Så det her med, at vores tanker de er med til at skabe en illusion, vi kan tro rigtig, rigtig meget på. Men som jeg ser det, vi kan stå i de sværeste situationer, og så stadig bare være nærværende. Bare være der, det der nu er. Og så have tillid til, at de læger, der arbejdede med det, jamen, de har styr på det, de gjorde. Og så det var en fysisk del, og så kunne jeg være sammen med min familie. Jeg kunne være, altså når jeg ikke var indlagt eller præget af smerter eller kvalme eller noget, jamen så kunne jeg tage ud og arbejde eller hvad nu kunne. Og så var jeg okay. Der var den efter operation nummer 2, så skulle vi have svar på prøver, om de havde fået det hele. Og der kom vi ned til på sygehuset, og så var kirurgen der ikke, men det var afdelingslægen, som så skulle give mig tilbagemelding. Og hun sagde så, jamen Lars, vi har fået det hele, du er okay. Så det var jo dejligt, så sagde jeg, ingen kemo, ingen stråler. Nej, vi har fået det hele. Det var dejligt, fordi vi kunne hjem og fortælle børnene, at far er rask. Det, der så skete dagen efter, der blev ringet op fra Herlev sygehus, og så siger han så, hej Lars, vi har lavet et program klar til dig, har du mulighed for at komme ind i morgen? Så kunne jeg sige, der er lige noget galt, fordi jeg har fået at vide, at jeg er okay. Så det skal jeg ikke. Ej, det var jeg ikke. De har ikke fået det hele. Der var gennemtrængninger på metastaserne. Så det kunne ikke passe. Nå, siger han beder mig, prøv lige at kontakte din læge, og så vil vi gerne have, at du lige kommer ind alligevel. Så kan vi i hvert fald lige snakke. Så ringer jeg til lægen, og han sagde, jamen det var rigtigt. Der var gennemtrængning på metastaserne, så jeg skulle altså igennem både et kemo og et stråleforløb. Om aftenen derhjemme, så ligger jeg i sengen, og så siger jeg til min kone, at lige nu, der er jeg ked af det. Lige nu er jeg ked af det, og det er okay. Og ved, at i morgen,
der er jeg okay igen. Der er det godt igen. For der ved jeg, der kommer nogle nye tanker. Ja. Og næste morgen var jeg okay igen. Så var der noget nyt. Men det her med, at når vi kender til principperne, det her med, at alle de tanker, der kommer til os, at vi kan byde dem velkommen. Og sige, at de kommer, men vi ved også, at de kører videre. Vi ved, at de kører videre, og jeg behøves ikke at gøre noget. Fordi det der kan ske nogle gange, når det er, at man kan komme til at slå sig selv oven i hovedet, og nu må jeg heller ikke være ked, eller nu må jeg heller ikke være frustreret, og jeg kender til principperne, jeg burde ikke, osv. Og så det eneste, der sker, det er bare, at vi fylder flere og flere og flere tanker på, og så bliver det sværere. Men det der med, når vi egentlig sådan bare kan læne os tilbage og vide, at systemet fungerer. Systemet fungerer. Der kommer en tanke, og den forsvinder igen. Der kommer en ny tanke, der giver os en anden oplevelse, og den forsvinder igen. Og nogle tanker bringer os et godt sted hen, og nogle bringer os et knap så godt sted hen. Det hele er tanker. Og det hele er en illusion. En rigtig god en af slagsen. Nogle kommentarer omkring det her, eller har I oplevet noget på jer selv eller noget? Hvad? Jeg prøver at høre lidt. Hvad rører sig i jer? Jeg vil godt sige, at jeg synes, det har været en fantastisk god lille time nu. Det var en super måde, du fik det fortalt på. Rigtig, rigtig godt. Det giver rigtig god mening for mig at komme i den retning, du siger. Mm. Tak. Ja. Hvad med Lotte og Lise? Har I sådan, er der noget... undskyld, jeg glemte mit navn til Lottes mand. Er der noget, der har sådan, der rører sig ind i jer, eller noget, der kommer til jer, eller... Gør det? Jamen altså, jeg synes også, det var rigtig spændende at høre dig fortælle det nu. Noget af det havde jeg jo hørt før. Det gør ikke mindre spændende. Man hører altid noget nyt, selvom man hører noget igen, synes jeg. Ja. Men altså... Jeg har ikke hørt om det så længe, men jeg synes, hver evig eneste dag, der er der et eller andet, hvor jeg lige sådan tænker, hvor jeg kan bruge det til noget, så hvor jeg stopper mig selv, og lige sådan kommer til at tænke sådan, wow, det var jo bare noget, du tænker, eller også det der med, at om man ikke lige kan klare en situation, så prøv bare at give slip, og så lige se, hvad der sker, i stedet for at gå i panik. Ja, Ja. Tingene skal jo nok lykkes. Det der skal ske, skal nok ske. Ja. Og det prøver jeg også på at sige til mig selv. Jeg synes, det er svært at have tålmodighed til det nogle dage. og har sådan, ja, og så må det så godt ske nu. Men det gør det så ikke. Men så må man jo prøve at vente videre. Ja. Det dukker op, når det dukker op. Mm. Det gør det. Det der sker, det er jo, at nogle gange, der vil vi jo rigtig gerne kunne prøve at tænke os frem til løsningerne. Fordi jeg har brug for, at, hvad for en retning skal det være? Og så kan vi prøve at tænke og tænke og tænke og tænke og tænke. Og det eneste, der sker, det er, at vi gør det egentlig sværere. Mm. Hvorimod, at kan vi sådan mentalt lægge det til side, gøre noget andet, og så lige pludselig, så vil det komme til os. Og det kan være, når vi står og er ved at handle nede i supermarkedet, lige ved at køre dankortet igennem, så gud, der var det. Det var den måde, jeg skulle gøre det på. Eller hvis man er ude at løbe, eller står i badet om morgenen, eller hvad det nu end er, at det kommer. Så kan svarene komme til os altid. Men nogle gange prøver vi at tænke os frem til løsningerne. Og der er det bare, at den her intuition, den her livskraft er bare så meget klogere og stærkere end det, vi kan tænke os frem til. Der er ligesom en, der har en større masterplan, hvis man kan sige det.
Ja. Ja. Men det er fedt, de der øjeblikke, jeg begynder at have, hvor man lige pludselig er inde i den der ro. Mm. Ja. Så det er helt utroligt, synes jeg. Ja, ja. Jeg havde en snak med Christian Frederik Olsen, hedder han vist det, den anden dag. Hvor det endte med, at jeg bare var helt op at køre, da vi var færdige, altså, fordi jeg var bare så fyldt af den ro der, så det var helt... Ja. Den, at vi bare sad lige så stille sådan i nogle minutter, bare begge to, og så bare var i den der ro. Det var fedt. Ja, er det ikke fantastisk? Jo, mega. Altså, og i den ro, det er der, at vi lige pludselig bare ser storheden i det, ikke? Mm. Som Natasha Sweatoff, hun skriver i bogen Coming Home. Den udkommer i næste uge på dansk, vil jeg lige sige. Altså det her med at komme hjem, hvor der nu er ro. Så vejen hjem bliver den oversat til. Ikke? Og vi alle har et hjem. Selv i en hektisk hverdag, selv hvis der kører alt muligt andet, der er altid et eller andet sted, hvor vi lige kan genfinde roen. Det kan være i vores lænestol, det kan være, når vi kører bil, det kan være på løbeturen, det kan være alle mulige steder. Men det handler om, at noget bedste, vi kan gøre, det er bare at kunne sidde med den ro og den fred. For der kommer svarene, der åbner det, så tingene sig så på smukkeste vis op. Altså så dejligt, at du allerede oplever de her gode øjeblikke. Ikke? Og det tror jeg, det gør vi alle sammen. Vi er måske bare ikke så bevidste om det. Men vi... Jeg kan godt mærke nu, at det har jeg mærket før. Ja. Jeg vidste bare ikke, hvad det var. Nå. Nem, og det er også det der er så interessant. Så når vi er ude, og vi prøver at pege folk i retning af principperne, så kan de jo godt sige, jamen er det bare det? Altså, det kender jeg jo godt. Mm. Ja, og det kender vi alle, fordi det er noget, der er i os alle sammen, altid. Hele tiden. Hele tiden bliver alle vores oplevelser skabt via de her principper. Så alle kender følelsen af det. Det var ikke altid, vi har tænkt det sådan. Så det her, lige, noget af det sidste, jeg så lige skal sige omkring det, noget af det, som Sidney Banks, han så, det er, at det her med, at vi lever indefra og ud, og ikke udefra og ind. Og med det at forstå, at hvis vi kigger på en arbejdsplads, at så kan vi godt falde i det der med at tro, at det er kollegaen, der presser mig, eller det er kunderne, der presser mig, det er den nye strategi, eller de manglende salgstal, eller produkterne, der presser mig. Og det er derfor, at jeg performer, eller har det, som jeg har det. Men vi kan ikke give fjernbetjeningen til nogen andre, og sige, at værsgo, du har fjernbetjening, det er din fjernbetjening, der afgør, hvordan jeg har det inden i mig. Sådan fungerer vi ikke. Så måden, vi fungerer på, det er, at jeg forholder mig ikke til min kollega, som kollegaen er. Jeg forholder mig til min oplevelse af kollegaen. Jeg forholder mig ikke til verden, som den er. Jeg forholder mig til min oplevelse af verden. Og den verden er skabt af mine tanker og min bevidsthed, og igennem de her tre principper. Og det er det, der gør, at vi lever indefra og ud, og ikke omvendt. Så hele det her, vi har levet en illusion af en paradigme, hvor vi har troet, at det var omvendt, at det var udefra og ind, eller i hvert fald, eller mixet måske. Men der er kun én måde, systemet fungerer på, og det er indefra og ud. Uden omtagelse. Ja, Lis? Meditation, det hjælper rigtig godt med at leve indefra og ud, sammen med de der tre principper. Det synes jeg har meget gavn af. Dejligt. Det giver den der ro, så man sådan kan... Ja, så falder der jo mange ting på plads. Ja. Der er nogen på plads hver dag. Det er helt sikkert. Både om en selv, og man kan føre det ud på livet også, altså. Ja. Jeg vil sige, hvis det også i kombination, hvis det hjælper dig, jamen så vil jeg kun anbefale, kig videre, altså gør mere af det, indtil den dag, hvor det ikke er det. Ja. For andre, der vil meditation
der vil det ikke virke. Men hvis det virker for dig, ja, godt. Nogle taler om, om mindfulness eller yoga, er for nogen, der bringer det noget ro ind i dem. Gør det også, hvis det giver ro. Ja. For nogen, der er det at løbe et maraton. Det vil på ingen måde skabe ro for mig. men det er mine tanker, der laver maraton. Det er ikke. Ja, men så det, jeg vil sige med det er, at der findes ikke nogen step, der findes ikke noget bestemt hos os, som bringer os ro. Men det er noget individuelt, der gør det. Og nogle dage, der kunne det være at meditation for dig. Andre dage, der kunne det være noget andet. Ja. Men du kan selv mærke, hvad det er, der er det rigtige for dig lige nu og her. Det er noget af det, vi skal lytte efter. Og ikke kigge på, hvad gør andre. Fordi det, andre gør, det virker for dem på det tidspunkt. Det er ikke ens betydende med, at det virker for os. Det virker også for mig at lytte på dig. Det er super. Tak. Og så kan det være, at nogle af de andre, der med, siger, nej, det der, det fik jeg ikke noget af. Ja, ja. Nej, hold nu kæft. Ja, ja. Og sådan er det. Det er noget forskelligt, vi hører. Det er noget forskelligt, der bare taler. Der taler til os. Så, ja. Godt. Inden jeg lige lukker af, så skal jeg lige se en gang. Så var der lige noget, jeg gerne ville sige. Det er, at på, jeg ved ikke, om I alle er med på vores Facebook-gruppe, den der hedder 3P.dk offentlig. Det er et sted, hvor alle dem, der har lyst til at høre om principperne, kan man nysgerrig på det. De kan melde sig ind i den, og der kan de se alt det, vi, når vi nu holder sådan forskellige webinarer. De bliver annonceret der, og man har mulighed for at dele inden for den. Vi har også noget, der hedder mandagszoom. Hver mandag kl. 8, der logger man på. Der er en, der er host. Ikke nogen bestemte temaer, men der kan vi bare tale om det, der nu kommer op. Man kan være med på en lytter, eller man kan sige, fordi jeg vil gerne lige sige noget, jeg vil gerne stille nogle spørgsmål. Og så er det bare en uformel samtale, der er. Så det er hver mandag kl. 8. Vi har også en klub, 3P.dk, for medlemmer. Det er en lukket gruppe, hvor at der får man lidt mere. Men man giver 300 kroner om året for at kunne være med i 3P.dk, den lukkede gruppe. Og for det, der bliver holdt nogle forskellige arrangementer, hvor vi kan møde op og dele med hinanden. Der er noget bogklub, hvor vi tager nogle forskellige bøger og læser sammen, og vi kan dele nogle andre ting. Altså vi kan dele nogle ting og stille nogle spørgsmål i nogle lukkede fora, som vi gerne vil. Så hvis der er nogen af jer, der har lyst til det, og ikke er medlem, så kan jeg kun anbefale det. Gør det. 3pdk.org, det er vores hjemmeside. Der kan man også tilmelde sig på det. Efter det her webinar, så vil jeg lægge nogle links op til nogle bøger, som I kan prøve at kigge på, til nogle steder, hvor der er en masse videoer. Fordi noget af det, som der er vigtigt, det er det her med at blive i samtalen, som vi siger. At hele tiden med egentlig at høre andre og dele det, man nu har set. Ved at gøre det, så kommer det automatisk til at vokse i os. Yes, alle sammen. Den 23. i den her måned, der er der Nordisk 3P-konference, hvis der er nogen, der skulle have lyst til den. Her i marts måned også, der holder Natasha sammen med en, der hedder Dicken Bettinger. En fantastisk mand. Natasha er også fantastisk. Dicken, de har skrevet bogen sammen, Coming Home, de holder noget op i Norge, og der tror jeg, der bliver prøvet at sende en stafet op til dem, der har lyst til det. Til juni holder jeg to-dages workshop i det nordjyske, sammen med en, der er Sten Bæk Hansen. Det tror jeg, hvad det er, der er... Kim, ved du, er der nogle andre arrangementer? Om der er nogle andre arrangementer på trappen? Ikke andet de månedlige webinarer, nej. Ja, der er nogle månedlige webinarer, som også er åbne, og som også bliver annonceret inde på den åbne Facebook-gruppe. Hvis der er nogen af jer, som ellers bagefter har nogle
kommet på nogle spørgsmål, noget I gerne vil stille mig, jamen så skriv en mail til mig, eller en besked på Messenger. Herinde, så I kan gøre begge dele. Så, yep. Men ellers, nogle spørgsmål, nogle kommentarer? Nej? Godt. Jonas, så stopper jeg.